Ingen bliver tiltalt for Danmarks værste togulykke. Dødstallet er steget fra 6 til 8. Ulykken skete om morgenen den 2. januar 2019. Og så lyder der et brag, og så begynder vinduerne at springe ind i hovedet på os, og så flyver vi ned på gulvet, og så, ja, så holdt vi stille. 131 passagerer er på vej fra Aarhus mod København med morgentoget den 2. januar. Kun 123 af passagererne overlever turen. Klokken 7:30 på vej over Storebælt, der sker der en ulykke. En vogn fra et 509 tons tungt godstog, der fragter tomme ølflasker fra Carlsberg, kolliderer med lyntoget. 18 passagerer bliver kvæstet, mens 5 kvinder og 3 mænd bliver øjeblikkeligt dræbt. At rejse med tog i Danmark, det er en af de sikreste transportformer, der findes. Det er cirka 10 gange farligere at køre bil, end det er at tage toget. For selvom der hvert år sker små uheld på togbanerne, så er det enormt sjældent, at der sker kollisionsulykker, hvor passagerer kommer til skade. Og de fleste uheld og ulykker, de skyldes et sammenfald af flere uheldige omstændigheder, der tilsammen fører til en ulykke. Ifølge Havarikommissionen, der kan det være mange forskellige ting. Tekniske fejl eller defekter, utilstrækkelige procedurer eller regler, og menneskelige fejl. Sidste gang, der skete en ulykke, der var lige så alvorlig som den på Storebælt i 2019, det var i Sorø i 1988. Mindst 7 blev dræbt og 72 såret ved togulykken i Sorø i morges. Ja, umiddelbart så kom toget i slinger, og så væltede det. Den ulykke, den førte til flere ændringer. Den største var, at man opprioriterede indførselen af et system, der sikrer, at tog ikke kører for hurtigt eller ind i hinanden. Danmark har siden dengang fået en af de sikreste jernbaner i Europa. Vi har lært af vores ulykker. En sammenligning med landene i EU viser, at Danmark er på en delt femteplads med Sverige, når det kommer til den højeste jernbanesikkerhed. Så hvordan kunne den største ulykke i nyere dansk tid ske den dag på Storebæltsbroen? Vinden blæste næsten med stormstyrke den morgen. Den var så kraftig, at alle andre køretøjer end tog allerede havde fået forbud mod at krydse Storebæltsbroen. Det du ser her, det er en simulation, der viser, hvordan vinden ramte toget den morgen på broen. Togene kan tåle mere vind, end biler kan. Men ved 21 meter per sekund, der går der en alarm, der beder dem om at sænke farten. Den morgen, der var vinden faktisk målt til højere end det. Men fordi det kun var målt i stødene og ikke i middelvinden, så gik alarmen ikke. Og her på overvågningsbillederne, der kan man se, hvordan en togvogn den er blevet slået skæv af et vindstød, mens toget fortsætter med høj hastighed. Imens nærmer et modkørende lyntog sig hastigt, kun 800 meter væk. Normalt der må et lyntog køre 180 km i timen over Storebæltsbroen, men lokomotivføreren han holdt hastigheden på 120 på grund af den kraftige blæst. Den beslutning den ender måske med at redde livet på flere passagerer. For et kort øjeblik senere, der møder togene hinanden, og den skæve trailer på godstoget flår lyntoget op. Ulykken burde ikke kunne være sket, og derfor melder spørgsmålet sig, hvorfor skete det så alligevel? Det undersøger Havarikommissionen, den undersøgelsesmyndighed, der undersøger fly- og jernbaneulykker. Og de brugte næsten et år på at komme til bunds i, hvordan det kunne gå så galt. Det er et stort puslespil, hvor vi skal samle en masse informationer om, hvad der har ledt til den her skrækkelige ulykke. Det mystiske for Havarikommissionen var, at sådan en trailer slet ikke burde kunne rive sig løs og blive skæv. Heller ikke i den voldsomme blæst over broen. Forklaringen på det skal vi finde i togvognenes opbygning. Godstoget trak den dag flere vogne med læs af tonsvis af ølflasker. Men den forreste vogns trailer stod tom. Og det var den trailer, der endte med at kollidere med lyntoget. Når en trailer, som kaldes en sættevognstrailer, låses fast på en lommevogn, så sker det via en 20 cm lang jernbold, der kaldes for kongetappen. Når den er låst fast, så sidder en trailer så godt fast på togvognen, at den nærmest er umulig at få af. Af den grund så var der ingen, der troede, at en trailer placeret på en lommevogn kunne være farlig. Toget var blevet inspiceret 2 gange, inden det tog afsted, og her opdagede man ikke nogen fejl. For man tjekker ikke selve kongetappen, men inspicerer bare håndtagene, der styrer den, og de så ud til at være låst korrekt. Låsemekanismen var desuden blevet vedligeholdt efter de foreskrevne retningslinjer godkendt af EU. Og det var her, Havarikommissionen opdagede fejlen. Der var en af årsagerne til ulykken. Reglerne fra EU var mangelfuldt formuleret. Der stod ikke beskrevet klart nok, at man skulle smøre en bestemt del af låsemekanismen med olie. Derfor risikerede man, at de mekaniske dele satte sig fast over tid, og at låsen derfor ikke virkede. Faktisk opdagede man efter ulykken, at flere af trailerne på godstoget ikke var låst fast til togvognen på grund af samme fejl. De vogne kunne altså også være blæst af toget, men sandsynligvis fordi de var lastet med tonsvis af ølflasker, så blev de, hvor de var. De mangelfulde regler, fejlen på låsen og blæsten endte med at koste 8 menneskeliv. Men lige så tragisk som det er, lige så vigtigt er det også at huske, at enhver ulykke er med til at forebygge den næste.
For det første så er kravene for at vedligeholde togvognens låsemekanismer ændret i hele Europa. Og man arbejder stadig på at opdatere regler og love. Og så er der kommet nye krav for, at togene de sænker farten ned til bilniveau over Storebælt, når vinden blæser med høj hastighed. Så fordi man på baggrund af Storebæltsulykken har opdaget nye fejlkilder, så bliver togbanen endnu mere sikker.